appreciate it. My brother just lost children. Ligesom at gå igennem en betonfabrik. Det var en dåse med reception. Nå, hvad så er det? Nej, så er den her i skabet. Jeg tænker, den skal jeg gå på. Ja, den er fint. Jeg kan få et stort skab, eller ikke et skab, men ja, nu ligger den i en pose. Jeg har den vasket. Det eneste, jeg skal finde ud af, når jeg er ude. Ja, det er jo bare, det er jo sådan en farvesauce, men alligevel, den er... Det eneste, jeg skal finde ud af, når jeg er ude, skal jeg finde ud af bælgen. Nå, ja, det har jeg desværre ikke ekstra. Det går sgu ikke med de her... Jeg har det ekstra, jeg selvfølgelig har lånt, men jeg har ikke. Nej, jeg finder nok noget i en genbrug. Ja. Jeg overvejer at tage den der grønne syge bare, altså. Ja, du kan jo det mindste tage den til, hvis du skal til... Ham Jacob der. Ja. Ja. Men jeg ringer tilbage. Ja, men forresten, say hi to the camera. Hvad? Say hi to the camera. Hello, man. Sometimes I have to trick him, because if he knows the camera's on, he doesn't behave normally. Så kan jeg sgu lave, det kan jeg lige klippe af, så har jeg noget